Så her er en trykfølsom skærm her til en touchskærm til solvarme og regnvand og så videre i huset her. Den starter på sådan en hjælpeskærm her, og så kan man så bladre igennem hovedskærmene ved at trykke på pil til højre. Her er en oversigt over visse elementer i systemet. Her kan vi se nogle detaljer om solvarme, hvad for en vej solen kører. Man kan fx trykke på den her røde her, så starter vi pumpen manuelt, for den er ikke i gang endnu. Der er simpelthen ikke varmt nok i varmelandet til, at vi kan bruge 27 grader til noget, men nu kan vi se flowet heroppe stiger nu til 493 liter i timen. Det opdateres cirka hver 6. sekund, og så kan vi se, hvis vi bliver ved med at kigge her, hvordan de temperaturer her går længere opad. Så vi kører videre her. Der er nogle detaljer her om varmevandsbeholderen. Her kan vi se nogle værelser i huset her, stueetage, første, anden sal. Og hvis vi klikker midt på skærmen, så kommer der en lidt mere detaljeret side om gulvvarmen, og med hensyn til om den enten varmer eller køler gulvene. Den kan nemlig køle om natten via solfangerne. Så frem og tilbage kan vi bare blive ved med at trykke her. Videre til højre. Regnvandstank er der installeret. En lidt mere oversiktlig skærm, hvor hvis vi trykker på den, så kan vi se flere detaljer om forbrug. Nu er alle forbrugene her ser relativt små ud, det er fordi det er lige blevet sat op på en ny funktion, så de er alle sammen nulstillet. Igen her kan vi trykke frem og tilbage for at se enten flere eller færre detaljer. Og vi kan køre videre her, så er vi tilbage til hovedskærmen. På alle skærmene er der sådan et spørgsmålstegn, og det betyder selvfølgelig hjælp. Så kommer vi tilbage hertil, hvor vi også kan se nogle ikoner af de forskellige elementer. Varmt vand. Så kommer vi til til buffertanken. Og hvis vi trykker på solen, så får vi selvfølgelig noget mere information om solvarme. Og igen tilbage til oversigtssiden. Varme. Hvis vi trykker på den med de varme pile her, så kan vi se temperaturen i luften er med blå, og i gulvene er med sort. Så det vil sige, at vi kan se de forskellige værelser her, hvad temperaturen er. Igen tilbage til hjælpeskærmen, som også er sådan en genvej til de forskellige. De har nok været i alle sammen nu. Så det er sådan set en oversigt her. På den her oversigtsside, som ser noget kompliceret ud, der er det altså sådan, at nogle af tingene er skjult her, fordi de ikke er aktive. For eksempel mangler der nogle streger her. Det er simpelthen med vilje, fordi den kan overføre noget varme forskellige retninger her. Og lige nu bliver der ikke sendt noget varmt vand fra solfangerne til varmevandsbufferen, og derfor så mangler der nogle linjer her. Man kan lige kort se det, hvis man den viser det lige hurtigt der, så forsvinder de med det samme. Og det er simpelthen fordi der er noget der dækker henover med hvidt. Så det er sådan mere intuitivt eller umiddelbart kan man se, hvilke systemer kører og ikke kører. Det her burde også være dækket til, det er jeg ikke lige nået til nu, men sådan her virker det i hvert fald i princippet i det her system her.